Jamen, velkommen til Nordbæk Landbrug, som er et landbrug, der ligger i Egtved, mellem Egtved og Bække. Og vi har 300 malkekøer her i stalden. Og så derudover så driver vi omkring 800 hektar, hvor vi har en del salgsafgrøder også. Nordbæk Landbrug besætningen her bliver dagligt passet af 4 ansatte. Vi har en driftleder, Simon, som bor her på gården. Og så har vi 3 elever. Lidt utraditionelt, at vi har mange elever. Det kan vi godt lide. Vi vil gerne arbejde med unge mennesker. Og vi har faktisk ikke særlig svært ved at tiltrække de unge mennesker. Vi har en del nye hjælpemidler. Vi har robotter. Vi bruger Smastek i vores vombolio, så vi prøver mange forskellige nye ting, og vi bruger en lille smule AI også til at hjælpe os. Og det vil de unge mennesker gerne, og det vil de gerne arbejde med, så vi har faktisk nemt ved at få det. Og vi kan godt lide at have det der unge team. Vi startede herude i området i Nordbæk for snart 20 år siden, hvor vi købte den ejendom, vi bor på. Og så drev jorden og begyndte med herreforterne ved siden af, og så har vi efterhånden udvidet det, og den store udvidelse skete for 3 år siden, da vi købte den her nabogård med de 300 malkekøer. I bund og grund, så når man er landmand helt ned i fødderne eller helt i fingerspidserne, så den der med at arbejde med vejret, arbejde med naturen, arbejde med dyr, arbejde med planter, hele processen er at få det til at køre sammen, at du får lavet noget godt foder, og få lavet noget rigtig godt foder til dine køer, og få lavet noget godt ensilage, så de kan gå hele vinteren og malke på, og have det godt på, og arbejde med dyr. Og der er ingen tvivl om, at vi udvikler stadigvæk landbruget, og landbruget er en dynamisk foretagende. Der er ydre påvirkninger ind i landbruget, og der er vores egne påvirkninger, så der er ingen tvivl om, at der vil ske ændringer. Det ser ikke ud, som det ser ud nu om 3 år, det ser heller ikke ud, som det gør nu om 6 år, og det ser slet ikke ud, som det gør nu om 10 år. Hvad vej det går, det kan jeg ikke svare på, fordi det er jo samfundet, der bestemmer det. Det er kunderne, der køber de produkter, vi etablerer, men ingen tvivl om, der vil være en ændring. Men vi er der stadigvæk. Vi vil sørge for, at vores bedrift er optimal, og at vores bedrift kan stå den distance. Jamen, mit samarbejde med Boss Beton fremkommer jo ved, at vi skal have bygget nogle nye siloer. Og fordi at vi har fået 50 køer mere, og vi ikke helt havde nok før. Der var sådan, at den tidligere ejer havde en lille smule markstakker, og der havde jeg en idé om, at jeg gerne ville have det til at ligge i markstak, eller i siloer. Fordi at det er nemmest både for ansatte og for mig selv, at vi kan få en bedre kvalitet af fodret. Og nu har jeg jo en fortid i entreprenørbranchen, og kan godt se lidt på beton, hvad det er godt og hvad det er skidt. Og jeg synes, kvaliteten af den beton, som der er i Boss siloer, det tiltaler mig helt vildt. De er utroligt glatte, og de er fyldt ud i betongen. Der er ikke nogen revner eller noget som helst. Det er muligt at lave en god kvalitet af ensilage, og muligt at lave plastikken tæt indtil, så at vi får en lufttæt fermentering af ensilagen. Og det kan jeg kun sige, at det har levet fuldt op til forventningerne. Og så gør det jo heller ikke noget, at det er kønt at kigge på. Det ser flot ud. Det er flot beton. Vi fik jo besøg af Boss Beton, fordi jeg havde set Boss Beton andre steder, og jeg kunne virkelig godt lide betongen. Og jeg kunne godt lide kvaliteten, og jeg kunne godt lide overfladerne. Og da de så samtidig, vi fik besøg af dem, og det var lidt specielt, fordi at det er jo hollændere, og de snakker jo engelsk og så videre, men det gør vi jo egentlig i landbruget i forvejen, så det er ikke noget stort problem. Og det kunne lige så godt være en nabo, der var kommet og sælge det der til dem, og det gik fantastisk, og aftalerne og måden man talte på og ringede på og mailede på, det var jo ligesom alt muligt andet. Så vi har virkelig haft et godt samarbejde med dem, og det var også en god forståelse for, hvad det var, vi ville have.